virksomhedsorganisation. I videoen vil jeg vise jer, hvordan I kan opbygge jeres virksomhedsorganisationsdiagram. Og det skal tages helt bogstaveligt. Det gælder kun for virksomheden, og intet andet end virksomheden. Så prøv at følge med i den efterfølgende lille seance, som jeg gennemgår. Jeg vil starte med at vise jer, hvordan jeg havde forestillet mig, at organisationsdiagrammer det skulle se ud for virksomheden. Og det er delt op med en øverste ledelse, AS, APS eller IS, og så har det en direktør eller det man kalder den øverste leder, og der vil typisk være en mand. Så er der nogle stabsfunktioner, og så er der nogle produktionsfunktioner. Årsomsætning i virksomheden år 2015 er budgettal, ca. 99 millioner, og det svarer til det tal, som vi leger os til i videoen omkring årsomsætningen med de 40 timelønnede. Man kan dele organisationen op på den her måde. Over den vandrette stippelinje har vi administrationen, og under den vandrette har vi produktionen. Så kan man dele produktionen op i en 50% til omsætning og styring, altså styringsafdelingen, de tager 50% af omsætningen, og på den anden side har vi også 50%, det var jo det, som var udgangspunktet for vores virksomhed, 50% til egenproduktion. Med de omsætningstal, som en funktionær kan omsætte i styring, så er der cirka 2 mænd i styringsafdelingen. Egenproduktionsafdelingen kan man fordele de cirka 50 millioner på den her måde, altså 10, 10, 15, 15. Og det ender så med, at der kan være den her fordeling af funktionærer i afdelingerne. Og vi kigger på dem som isolerede afdelinger. Der er en afdeling for styring, der er en afdeling for kloak, der er en afdeling for montage, der er en afdeling for beton, og der er en afdeling for jordarbejde. 10-15 millioner kan de omsætte, og det er cirka 1 mand eller 1-1,5 mand, alt afhængig af, hvor dygtig den enkelte funktionær er. Så har jeg sat nogle personer eller funktionærer på op ved staben, og I skal nok ikke regne med, at I skal meget under 2 personer, mand kan vi kalde det, i bogholderiet, når I har en omsætning omkring de 100 millioner. Men vi kan jo prøve at se lidt på de andre. Der er altså en 14-15 fuldtidsstillinger i den her organisation, som vi nu har fået etableret. Det giver os jo så, at vi har ret mange kroner, som vi skal af med af vores kapacitetsomkostninger. Og der kan man jo se, at vi har stort set brugt alle vores penge i forhold til forklaringen fra firmabudgettet. Det jeg så godt kunne tænke mig, at I skal overveje, det er der nogen af de funktioner, som ligger i det her organisationsdiagram, som eventuelt kan overtages af andre. Og i mit eksempel, der kunne markedsføring jo godt være noget af det, som den øverste ledelse tager sig af. Personalledelse, den ligger jo lige til højre benet. Der kunne også være en funktion som, at man slår arbejdsmiljø og kvalitetssikring sammen. Der er jo måske også andre stabsfunktioner, som man ikke har med i det her organisationsdiagram, men som også skal afholdes af kapacitetsomkostninger. Her kunne man jo foreslå juridisk vejledning, som jo også koster et eller andet, og som bliver taget af kapacitetsomkostninger. Men hvis vi nu som udgangspunkt tager og lægger de her funktioner ind under de andre kasser, hvis man skal sige sådan, så vil vi kunne spare eller reducere kapacitetsomkostningerne med 1,8 millioner. Og det er egentlig det, som det går på. Vil det her være realistisk, at man kan gøre som sådan? Det er det, som øvelsen går ud på. I har en årsomsætning, I har nogle funktioner, som der skal varetages i virksomheden. Vi ser på, om vi har råd til det, altså have fuldtidsbemanding på det, eller skal det være noget, der er halvtids, eller er det kvarttids. Så på den måde får I genereret jeres organisationsdiagram. Så er det jo, jeg plejer her at sige god fornøjelse. God fornøjelse.